Hej og velkommen til Kenneths Teknik. Ja, så er vi på den igen. Vi har fået en lille dims ind, vi skal kigge på i dag. Rigtig, rigtig spændende, synes jeg. Noget, som jeg tror, mange vil have god gavn af. I hvert fald, hvis man interesserer sig lidt for sit strømforbrug. Og jeg skal lige sige, at jeg har ærligt og redeligt købt den her for min egen penge. Og da jeg så efterfølgende taler med ham, der har det her Atom Technologies, som laver de her små dimser, så han har så foræret mig den her efterfølgende. Så på den måde er den sponsoreret af Atom. Det er sådan en her, et energy meter, der er lavet til ESP Home. Det synes jeg jo er enormt spændende. Vi kan prøve lige at pakke den op. Den skulle være lavet til din skinner. Og jeg har fået med de her, de her små, de hedder et eller andet bestemt. Men det er simpelthen, at man sætter rundt om ledningen, og så kan den måle, hvor meget strøm der kører igennem. Og den her, det er den store af dem. Så jeg har fået 6 af de her dimser med. Så har vi den her, som er selve enheden. Og der er alle det lektyre, man har brug for der. Så er der noget strøm ind her, og et USB-C-stik, hvis man skal kode den om. Og så er der de her 6 skrueterminaler til de her. Og tanken er altså, at man sætter almindelig 220 volt på der, og så sætter man de her klemmer i her, og så sætter man det rundt om etfase sikringerne eller ledningerne i sin sikringsboks. Så det her, det er noget, en elektriker skal gøre. Og det her, det er jo fast installation, eller man skal sige. Så den her, den skal sættes på ned i sikringsskabet med de her massive ledninger, ikke de bløde ledninger, lampeledninger. Hvad har vi så her? Jamen, der er så et, det står faktisk med pæne store bogstaver, det var da utroligt. Her kan man se wiring diagram, at vi skal have almindelig 230 volt net der. Og så kan vi måle her på forbruget ved at sætte den rundt om den ene fase. Den fase, der nu er, for det er kun til et fase, det her. Og så står der lidt om, hvordan man får den meldt til wifi og så videre. Men der står ikke noget om ESP Home-tingen. Nå, det bliver spændende at se. Lige for nu, der skal jeg jo have lavet den her, så vi kan starte den op. Så jeg sætter bare en blød lampeledning på heroppe. Jeg sætter den jo ikke ned i skabet. Og så er der den her til at klikke fast på din skinne. Det kræver jo, hvad bliver det? Omkring 3 eller 4 enheder dernede, tror jeg. Og det har jeg ikke plads til. Så monterer vi noget strøm til denne her. Så kan vi jo se, om der dukker noget op. Ja, så kom der noget strøm på, og vi har så en blå LED, der lyser her, og en rød, der lyser der, og så en, der blinker. Prøv at se, hvad der står dernede. De små briller på. Okay, det er ikke så sent. Der står bare LED 1 til et eller andet. Så det hjælper os jo ikke så meget. Men lad os prøve at se, om der er dukket noget op på vores mobiltelefon, fordi den skulle lave et lokalt netværk. Ja, så er telefonen klar, og der er faktisk noget, der hedder Atom Energy Monitor. Den prøver vi at klikke på. Enter IP-adresse. Ja. Det ser meget spændende ud indtil videre i hvert fald. Og så ved den af, vi logger ind. Og vi skal vælge det netværk, vi gerne vil på. Det synes jeg jo faktisk er meget fint, at den kommer op og siger det her med det samme. Så det gør vi lige. Nu skulle den faktisk være forbundet. Lad os prøve lige at gå i Home Assistant og se, hvad der dukker op der. Der er kommet nogle notifikationer. New devices. Check it out. Og der var den sørme dukket op allerede, så vi prøver at sige configure. Submit. Og den er i entréen og finish. Så lad os prøve at se herinde, hvad der står. Atom Energy Monitor. Two entities not shown. Display backlight. Og status LED. Men den vil vi da gerne se. Den dukker op om ikke så længe. Så kan vi se her. Ja, der er jo ikke meget
Foodify, men det er jo ikke så mærkeligt, når den bare ligger her på bordet og ikke gør noget som helst. Men den viser da i hvert fald, at der er 50 Hz. Den viser faktisk også den samlede for alle 6. Det synes jeg faktisk er meget godt. Og den er 32 grader varm, og den har 32 volt el. Lad os se, hvad den siger der. Power button. Så kan vi lave en factory reset, en restart og safe mode. Og firmware. Den vil jeg faktisk godt have med. Enabled. Update. Og hernede kan vi så se IP-adresser og MAC-adresser, og hvor lang tid den har været oppe, og 80% i Wi-Fi strength. Det er jo sådan lidt sjovt tal, fordi 80% er hvad, men i forhold til de her dB, der bliver målt. Så har vi fået sat lidt mere til. Vi kan prøve at se på opstillingen her. Så nu har jeg sat lidt strøm på. Så har jeg sat to af de her clamps på et par ledninger. Og det er jo kun fasen, den skal sidde på. Man kan ikke sætte den rundt om en sådan en ledning der. Den skal sidde rundt om den ene leder, for at man får et resultat ud af det. Ellers så bliver det bare 0. Det passer jo fint med, hvad der er nede i sikringsskabet, fordi der er der kun, der er det jo delt op i en nulskinne og faser. Så de er sat på der. Og vi kan faktisk se herover, at der er begyndt at komme lidt værdier ud. Vi bruger 1,5 ampere, og vi kan se hernede 0,039 kW, 324 watt. Og det er, hvad der bliver brugt her på den her opstilling lige i øjeblikket. Så det er egentlig, som det skal være. Så lad os prøve at se, om vi kan finde den kode, der ligger bagved. Fordi det her, det er jo ESP Home-baseret og open source. Selvfølgelig koden har han lavet, og så er det den her boks, som er samlet pænt og med alle de korrekte mærker på og så videre. Men vi kan kigge lige på koden, fordi den er faktisk på GitHub. Og der er lagt alt ind her. Så hvis man mener, at man kan gøre det bedre, eller vil have noget mere på, så kan man altså godt gøre det. Det her, det kan man jo så kopiere ind i sin ESP Home, inde i Home Assistant. Og det er altså også gjort. Så den ligger her. Atom Energy Meter. Og det eneste, jeg har lavet anderledes, det er, at jeg simpelthen har givet en fast IP hernede. Og det er faktisk det. Ellers så er der ikke gjort noget som helst inde ved den. Så vil jeg gerne have API-password på og OTA-password på. Og ja, det er der jo ikke fra starten af. Så hvis jeg går ud nu og siger logs, så går den ud og siger, den er droppet, fordi encryption ikke passer, og bare, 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 bare. Så jeg skal lige ind her og slå encryption fra på API'et. Sådan der. Så kan jeg gå ind her, og så kan jeg sige logs. Og så kommer der log ud, som man forventer. Man kan sige, at den står opdateret cirka hver 5. sekund. Og det er jo meget, meget fint. Og jeg har allerede to faser, jeg måler på her, og det klarer den altså også fint. Og den samler det fint op inde i Home Assistant. Den her, den ser jo rigtig interessant ud, synes jeg. Den her lille boks. Vi kan prøve at gå over og kigge under ESP Home igen. Der. Og se, den samler jo de her tal pænt op. Power og kilowattimer og det hele. Og det er jo wattimerne, som er interessante med hensyn til at måle energi, fordi det her, det viser jo bare, hvad du bruger lige nu, hvor det her op, det summerer energiforbruget op. Og det gør den jo ud fra det ampereforbrug, sammen med hvor mange volt der er. Og der er 229 i øjeblikket. Den har 34 grader, og det er jo, ja, det er nok. Der er lunt. Det bliver der altid i studiet med alt det lys på. Det synes jeg jo er en rigtig spændende enhed, den her. Selvfølgelig er det lidt ærgerligt, fordi i kraft af, at den skal installeres nede i sikringsskabet, så skal du have en elektriker på, fordi der er altså levende strøm. Selv hvis du tager HPFI-relæet, så er der jo levende strøm på ydersiden af det. Så ja, det skal man altså sørge for, at professionelle, der gør det her. Men det er jo rigtig lækkert, synes jeg, at du kan sætte sådan en her op. Så kan jeg få at vide, hvad der er i alle de grupper, jeg nu har. Og så kan jeg jo gå ind og se, hov, hvis det nu er sådan det er, at der er altså noget forbrug, der ikke bliver registreret nogen steder, som ikke er på grupperne.
og som ikke er, men som alligevel er ude på tælleren, og så kan man sige, jamen, så er der jo et eller andet fejlwired i min opsætning. Jeg kan også gå ind og se direkte, hvilke grupper det er, der egentlig bruger mest strøm. Det synes jeg jo alt sammen er utrolig interessant. Og det gør jo også, hvis jeg vil spare på strømmen, så bliver det lidt nemmere sådan at fokusere på, hvilken gruppe det er. Og hvis man har nogenlunde fornuftige grupper sat op i sin tavle, så er der en, i hvert fald en lille smule logik i det, som man kan snævre sig ind på, hvad det er, man skal kigge på. Ja, dejlig lille enhed. Jeg synes jo ikke, at den er så forfærdeligt dyr, den her. Hvis vi prøver at kigge over på hjemmesiden for dem, så er der her en 6-kanals energimåler, og der har jeg valgt 6 af de her CT-klamper med. 5 er ESP Home, det kan man så ikke vælge, men man kan selv vælge, hvor mange af dem man vil have med. Og det her, det er jo, skal vi sige, det er jo den største pakke, der er. Den koster $60. Det synes jeg altså ikke er slemt på nogen måde. Det må jeg sige, det er meget, meget fornuftigt prissat. Det, der jo er hele fidusen i det her, det er at få overblikket. Så hvis man ikke har brug for 6 måler, så kan man altså også få den i en 2-kanals udgave, som kun kan måle på 2 kanaler. Og man kan også selv, hvis man har de her klamper i forvejen, så kan man vælge ikke at få dem med, eller kun få nogle få med, hvis man kun skal måle på 3 grupper eller sådan noget. Og man kan jo selvfølgelig godt sætte flere af dem her op ved siden af anden, hvis man har flere grupper. Men det er virkelig interessant, synes jeg, til en fornuftig pris at få de her udlæsninger ud, for det kan virkelig hjælpe med overblikket. Det var et kort blik ind i denne her 6-channel energy meter, som virkelig er et interessant produkt til en meget, meget billig pris. Og jeg skal selvfølgelig sige tusind tak til Atom Technologies for at sende sådan en her til mig, så jeg kan kigge på den. Jeg synes absolut, det her det er et interessant produkt, og jeg synes, Atom Technologies laver faktisk nogle rigtig, rigtig fornuftige produkter, baseret på ESP Home og Tasmota og sådan noget. Det er nemt at sætte op det her. Man skal lige være klar over det her med de her klamper. Der står i guiden, at man skal sætte dem op med hvor strømmen flyder i den retning, pilen er. Og jeg kiggede på alle kanter meget grundigt og med meget stor forstørrelse og kunne ikke finde nogen pil. Men det er så fordi, man skal gøre sådan her, og så er der en pil der. Det kan man så ikke se her. Hvis vi kan få den til at fokusere på det her. Der var pilen. Ja, det var ikke lige der, jeg kiggede. Men altså, det er måske det eneste, det forklarer ikke i vejledning, hvor pokker den pil er henne. Der er fornuftig ledningslængde på, den er faktisk lidt for lang, synes jeg, hvis det skal sidde i en sikringsskab. Men meget fornuftig til min testopstilling her, der var det jo meget passende. Det var lidt længere, fordi jeg var nødt til at finde en ledning et eller andet sted, der var et forbrug i, så jeg kunne måle på det. Det her, det giver et hurtigt nemt overblik. Så skal jeg jo sige tak til alle støtterne af kanalen, og altså, jeg har fået flere gaver, som nu også kommer jer til gode, hvis I deltager i giveawayen. Jeg har fået nogle små lækre klistermærker, som vi kan putte i. Det bliver sjovt at kunne give sådan noget med, synes jeg. Og vi går og forbereder os til IFA-messen nu. Der er også en masse forberedelser med det. Der er en masse spændende ting, vi skal ned og kigge på der. Og jeg skal mødes med Fille dernede, altså RepairGuy.dk, fordi han er jo flyttet til Spanien, så det er ikke så tit, vi ses mere. Men vi skal ud at spise dernede, når vi nu mødes dernede. Det bliver rigtig sjovt. Og så husk nu, vores giveaway, der nærmer sig. Fordi jeg har, altså grunden til, at jeg sidder og kigger herover hele tiden, der ligger, altså det hele er kaos over med ting, jeg skal give væk. Den sidste ting, jeg har fundet, og det er så en af, hvad skal vi sige, Kenneth Teknik sponsoreret. Jamen det er den her lille rejserouter, som jo er min gamle Rise router, og man er så hurtigt til at blive engelsk, men den fungerer altså stadig lige godt. Den kommer også med i giveawayen. Og ja, der er flere nu. Der er et helt sæt Eurotronic Zigbee termostat sæt også, og ja, jeg ved ikke, hvad der er. Der er virkelig, virkelig mange ting. Så det kan godt være, at det bliver en lidt lang aften. Nu må vi se, hvor hurtigt vi kan få det afviklet. Men uanset det, tak til støtterne af kanalen. Der kommer en liste over de gode støtter her. Alle dem, der har støttet med lidt penge til kanalen. Det er meget, meget påskønnet. Tusind tak for det. Det giver jer nogle muligheder for at købe lidt stumper ind, og det er jo ikke alle producenter, der er lige begejstrede for at sponsorere til den her lille kanal. Men det hjælper på det, må man sige. Der er flere og flere, der,
der viser interesse for at få produkter fremvist. Det er jo dejligt at se den her udvikling, og jeg er helt sikker på, at det, at vi offrer de her penge på at tage til IFA, det giver rigtig, rigtig meget til kanalen. Så det er spændende. Det er en investering. Og selvfølgelig er der også mulighed for dig for at støtte kanalen. Det kan du gøre ved at like en video. Du kan subscribe på kanalen, og så kan du sætte klokken på, hvis du vil have besked med det samme. Og endelig så er det jo også muligt for dig at sende lidt penge til kanalen. Det gør du på den her MobilePay her. Alle beløb, store og små, alt er meget påskyttet. Så tusind tak på forhånd. Det var alt for mig fra denne gang. Jeg håber, I ser med næste gang igen. Pas rigtig godt på jer selv, og pas rigtig godt på hinanden. Hej igen.